Nå, Charlotte, vi kom til hovedretten. Ja, det gjorde vi. Det er verdens hurtigste hovedret her. Det ser meget hurtigt ud. Det er nogle kalvesnitser, som lige bliver rullet med rundt omkring en lille smule asparges. Og hvis man vil, så kan man lige tage et stykke parmesan i også. Det vil jeg gerne, for eksempel. Jamen, det vidste jeg. Så er det klar til at komme i ovnen 20 minutter. Og så håber jeg, at I også får noget at spise. Og så er det simpelthen hovedretten? Ja, og så har jeg lige lidt gorgonzola her, som jeg lige smelter, som I skal have over bagefter. Sådan. Det er jo meget, meget enkelt. Fortæl lige, hvad er det for et stykke kød? Det er nogle kalvesnitler. Kalvesnitler, som er meget tyndt skåret? Ja, meget, meget tyndt skåret. Så de lige kan blive rullet rundt om, og så lidt salt og peber på, og så går den simpelthen bare ind i ovnen. Så der er ikke ret meget fedt i det her? Nej. Det er ikke. Det er sommermad, når vi skal i bikini med alt det her gode vejr i Danmark. Det er det. Ja, vi har fantastisk vejr. Hvordan har det været i Italien? Altså, jeg må indrømme, det er faktisk varmere her. Er det det? Så jeg har min langærmede bluse med. Ved du hvad, du sætter dem i ovnen, og så kommer vi op og smager. Så skal jeg lige fortælle, at når vi kommer tilbage, så er det ikke sikkert, at jeg får et ord indført. Jeg får besøg af Mette Frobenius og Trine Gregorius. To kvinder, som er gået sammen om en ny forestilling, der har premiere den 25. maj, og som senere skal på turné i hele landet, håber vi. De kommer i hvert fald på besøg. Om lidt så er der nyheder, så vil jeg være helt sikker på, at I kan